Du kan handle i vores webshop uden at oprette en konto. Men med en konto kan du se din købshistorik, let genbestille vanlige produkter og lave en favoritliste over de produkter, du ofte køber. Så se med her. Vi starter med at logge ind, så jeg trykker på login-ikonet heroppe. Og hvis jeg ikke allerede har en konto, så trykker jeg blot oprette en konto. Nu kan vi så se, at jeg allerede har en konto, så jeg siger bare login. Så kommer vi ind på min kontosiden her. Og min kontosiden har to funktioner. Mine ordre og min favoritliste. Vi starter med mine ordre. Den klikker jeg mig ind på, og så får jeg en liste med alle de tidligere ordre, jeg har lavet. Så klikker jeg mig ind på den ordre, jeg mener, der er den rigtige, og de varer, som jeg gerne vil genbestille. Og der kan vi så se, at det er fosforplader størrelse 2 iDot, og det var det, jeg gerne ville have. Så jeg trykker bare genbestil, og så ryger den ind i min indkøbskurve. Men vi er jo ikke helt færdige. Vi mangler jo stadig at vise favoritlisten. Så jeg siger bare, fortsæt med at shop, og så ryger vi tilbage herude på forsiden. Jeg går så herop i søgefeltet, og søger på den vare, jeg gerne vil tilføje til min favoritliste. Og i det tilfælde, der bruger vi bare den samme vare. Så det er iDot. Fosforplader størrelse 2. Jeg klikker mig ind på den. Så kommer vi ind på siden. Og der er der den her knap. Og til favoritliste. Så kan vi så se her, at den er røget ind under min favoritliste fra menuen tidligere. Og så heroppe. Og så er den sådan set klar til enhver tid let at genbestille. Jeg trykker bare læg i kog. Og så kan vi så se, at min indkøbskurve den bliver opdateret med, at jeg nu har 2 styks fosforplader størrelse 2 iDot. Og det var jo det, jeg gerne vil have. Så jeg trykker bare gå til kassen. Og nu er mine oplysninger jo allerede tastet ind, fordi jeg er logget ind, så sådan nemlig det. Husk også, der er fri fragt på ordre over 1000 kroner. Og så husk, at du kan undgå, at din vare bliver leveret forgæves til f.eks. en lukket klinik, ved selv at vælge en leveringsdato. Blot ved at klikke på det her felt, og så vælge en dato. Nu er vi klar til at gå videre. Husk, du kan tilmelde dig i vores nyhedsbrev ved at afmærke den her boks. Og at jeg har læst og accepteret betingelserne, så den vinger jeg også af. Og nu er jeg sådan set klar til at bare trykke gennemføre ordre. Så tak fordi du så med.